Skuld Hofland, der er sprinter i det her selskab. Også andre vil være med ganske enkelt. Men her kommer altså det hollandske hold op mod opløbsstrækningen for sidste gang. Inden mål. En omgang tilbage. Desværre så bliver vejen lidt mere våd i øjeblikket. Ja, det regner ret kraftigt faktisk lige nu, her hvor vi står. Et dårligt timing af den, der nu styrer vejret. Og jeg ser om Valgren og Magnus Kort nærmest kører over målstregen side om side. Stort set. Det er vel også meget typisk dansk på turen rundt i landet og sætte regn, sol, kraftig varme, kølige vinde. Ja, det vi egentlig har manglet, det var en ordentlig blæst fra vesten. Ja, der har ikke været meget vind, det er rigtigt. Nej. Og der var ellers nogle steder i stedet på første dagen, men også på anden dagen, hvor at vinden kunne have skabt noget splittelse. Men der har været meget stille på vindfronten. Det er jo det, Jesper Vore, som er løbsdirektør, han håber på, når han laver etappen langs Vesterhavet, og at der er en god brise, og det kan skabe lidt ravage i sådan et felt her. Jeg ved ikke, om der er større chance for det i september. Jeg kan ikke lide de værmæssige statistikker i hovedet, men umiddelbart kunne man da godt tro det, her hvor det ligger opad. Og der var en enkelt bakke til alle bakke sidste gang, ja. Der slog ud. Der sidder Magnus Kort med den grønne hjelmfarve. Det er næsten som Speedway, man snakker om hjelmfarver. Ja, og foran ham sidder Asbjørn Krav med den blå hjelmfarve. Ja, i Dannebro i Danmarks trøje. Og på den blå cykel og for øvrigt også. Og det er jo ikke det sidste heat, vi er ude på. Så ligger Tinkoff på ydersiden med masser af folk til at beskytte Valgren i den blå førertrøje. Tinkoff, som jo har mistet en rytter undervejs, russeren Nikolaj Trusov måtte udgå efter tredje etape. Så smider Bennati brillerne. Hvor meget regn vand på den måske, jeg ved det ikke. Og vi går ind i finalen, hvor han måske kan kunne se alting helt klart. Lige nu altså her Valgren, der også lige lader sig vise et kort, sørger for at sidde tæt på Valgren. Og Dannebro på ryggen af Alexander Kamp. Lige i midten. Selvom løbet her er ved at være slut, så husk altså, at vi begynder at sende OL. Fra næste weekend er noget af det første, der står på programmet hos os fra Rio. Det er jo de to landevejsløb hos mændene næste lørdag og hos kvinderne næste søndag. Som traditionen tror er blandt de første discipliner ved de olympiske lege, sådan er det oftest. Og også i Rio allerede, altså lørdag. Det store landevejsløb med tre danske deltagere. Lige nu det store danske landevejsløb med langt flere danske deltagere, men lige nu med udlændingene i fokus. PT, så ligger der altså til tre danskere på skamme. Det gør det. Og i rækkefølgen, der hedder Valgren, Kort, Mads Hyrts. Lad os se, om den bliver ændret. Tilbage til 1987, hvor sidst der vinde et dansk podium. Kim Andersen, Rolf Sørensen og Søren Lilholt tog sig af 1, 2 og 3
for 29 år siden. Rosecourt ude til højre. Ja, og kamp til venstre. Valgren i midten, der. Lidt utilfreds med, at kamp selv skal køre frem. Han burde have nogen, der hjælper ham med det. Ja, Støtting har været meget synlig og aggressiv i dag. Nu skal de helst ikke forsvinde fra jordens overflade, når det hele skal afgøres. Men det er måske, fordi de vælger at køre fra Karpel. Det ved jeg ikke. Det er også en mulighed. Ja. Det tror jeg ikke, kamp er enig i. Ja, det kan selvfølgelig være, han har sagt. Ej, han ser jo, han ser frisk ud, kamp. Han sidder der. Ja, han sidder meget. Jamen, der er jo en, der burde skulle sidde foran ham der. Der sidder en bag ved ham. Er det Karpel? Det er det nok. Nå, det må vi se på. I hvert fald kan vi se, at Lotto NL Jumbo-toget også er blevet et par vogne mindre. Her hvor de drejer til højre ved Rådhuset, ind forbi Falconer-centret og så ned til venstre. Der var Wanty Group, der lige kom op for at genere på ydersiden, men han mangler lige sin... Kan det være gode gamle Napolitano, de vil prøve at støve af til opløbet? Det er i hvert fald ham, der sidder dernede. Det er det. Men nu skulle de ned og hente ham igen. 2 kilometer tilbage. Og det er fuldstændig åbent. Hvem der løber med gevinsten på Frederiksberg? Tinkoff godt siddende der bagved. Der er styrt, kæmpe styrt. Hvem har med i det? Adskillige ryttere nede. Kort sidder der. Vi har også Valgren med stadigvæk. Det er landsholdsfolkene, Prostor og Astana dernede, og en Rumpot og en Beval. Det er Smukulis, ser det ud til fra Astana, kan jeg se. Og så tilbage på. Så er der angreb for Tinkoff. Med 1200 meter igen. Tinkoff sender en mand frem. Har de nået i ærmet her til sidst? 1200 meter. Det er lukket ned af Lotto NL. Valgren har fået et forspring foran Magnus Kort. De sidder ikke længere lige op og ned af hinanden. Kort er røget bagud. Jeg tror, han var tæt på at komme med i styrtet, Magnus Kort, men det lykkedes ham at undgå det. Ja, hvor er han henne, Kort? Ja, han sidder i feltet her, men han er langt bagud. Vi har Valgren her. Og lige skimte hans brændende hjem der. Ja. Men som om, at tænker for sig et eller andet, de lige skal have udfoldet her på de sidste 700 meter. En relativt lille gruppe, der kommer til mål. Jeg håber også, vi har Mads Wyrts der. Og vi har også kamp siddende, stadigvæk. Ja, Mads Wyrts, hvor er pointtrøjen? Eller skal vi til at regne på sekunderne? Det skal vi nok alligevel, Dan. Det må vi tage med. Sidste sving i årets PostNord Danmark Rundt. Det er inde på Frederiksberg Allé. Hvem vinder etappen? Hvem vinder trøjen? Magnus Kort sidder for langt bagud til, jeg kan true. Michael Valgren, tror jeg. Åbner spurten her ude fra sidste mand i Lotto NL Jumbo-toget, så bliver det op til Hofland og kører den hjem hele vejen, og der er langt hjem. Den åbnes her. Voldsom spurt, som kommer ind mod målstregen. Hofland ser ud til at holde den hele vejen hjem, eller gør han? Kommer Bennati? Det er tæt, men det bliver ingen af dem, det bliver med imod. Bauhaus, tror jeg, der kommer ind og tager og smider dem alle sammen. Det er en uorganiseret spurt. Men til gengæld kan vi konstatere, at der ikke bliver nogen tvivl om, hvem der vinder for snor Danmark Rundt 2016. Vinderen hedder Michael Valgren Andersen og er fra Danmark. Resten skal vi lige regne på. Sejr til Bauhaus, der kørte den hjem. Stort set uden hjælperytter. Han begyndte at blande sig blandt 1,5 kilometer igen. Og så kommer han altså ind og tog spurten. Valgren, han tager sejren. Det er flot. Det er anden sejr. Første gang i 2014. Anden gang som en mere voksen brugrytter her i 2016. Og her har vi altså vinderen. Som favorit. Der har vi altså vinderen. Bauhaus. Ja. Hvor kom han lige fra? Ja, hvor kom han fra? Som skulle ud af en kanon. Og Lotto NL Jumbo, de var altså lige. Ja, de var hjemme og tænke over tingene. Jeg synes igen. Han åbner for tidligt. Enig. Han åbner alt for tidligt. Kigger sig for øvrigt også lidt tilbage. Så han stoler jo heller ikke på sine egne evner. Og her snakker vi selvfølgelig om Marina Hofland, som jo må tage til takke enten manden, måske en tredje plads. Jeg ved ikke, om det var Bennati derude i venstre side. Og det får vi igen her om lidt. Her har vi Hofland og Bennati, og så
altså Bauhaus, tyskeren, der lige stikker den frem, og der er Valgren, der også stikker armen frem. Ja, han holder mig på skoen, den femte plads her, så vi har ham her. Det er anden plads, ser det ud til. Til Hofland. Til Hofland. Den kan han ikke samle på. Nej, og det gør han heller ikke.